Nu skal vi have en debat, og vi har mange med. Vi har to med virtuelt. Det er Joy Mogensen, kulturministeren, som vi lige har hørt, som fortsætter på den virtuelle. Så er det formanden for fritids- og kulturudvalget i Lolland, Tine Winther Clausen, som er på der. Og så har jeg en række herrer på scenen. Jeg ville gerne have blandet lidt mere østrogen ind i den her, men nu er det så faldet sådan ud, at det er på den her måde. Jeg har en række herrer stående her. Den ene har I set før, det er Sten Bording Andersen, som er fra Aarhus og kulturvalgsformand, og i dag er han her også som formand for Danmarks Biblioteksforening. Vi har Leon Zeppelin, som er borgmester i Rebild, og du er også formand for KL's Kultur-, Erhvervs- og Planudvalg, og det er faktisk i den egenskab, at du er her i dag. Vi har en Mads Duedal, som står der, og jeg skal jo sige, Leon Zeppelin, du er radikal. Sten, du er socialdemokrat. Mads Duedal, du er sundheds- og kulturrådmand her i Aalborg, og du er venstremand. Og ude på fløjen, der har vi Nordin S. Hussein, som er socialdemokrat, og du er viceborgmester her i Aalborg. Velkommen til jer alle sammen. Overskriften på den debat, vi skal i gang med nu, er at udnytte folkebibliotekernes fulde potentiale. Og det er jo faktisk en titel, som vi har stjålet fra et oplæg, som du har stået fader til, Leon Zeppelin. Så derfor har jeg lovet dig, at du får 7 minutter til at fortælle om, hvad er det egentlig, I har og forestiller jer, vi kan spille ud med ude i kommunerne på det her plan. Leon? Ja, værsgo. Tusind tak, og tak for invitationen til at være med her i dag. Inden jeg kommer til det med bibliotekerne, så vil jeg lige sige en lille bitte smule om KL's kulturerhverv og planudvalgs arbejde på kulturområdet. Det bliver ganske kort. Men som navnet på udvalget tilsiger, så har vi jo en bred portefølje. I den her periode, der er det sådan, at vi har haft 3 fokuspunkter. Det er udvikling og vækst i hele landet, det er bæredygtige faciliteter, og så er det sammenhængskraft og lokalsamfund. Og det er jo heldigvis sådan, at kulturområdet jo rent faktisk spiller godt og grundigt ind på alle 3 fokusområder. Lige aktuelt er vi i gang med at kigge mere på det, vi siger, kalder kulturens værdi og effekt. Vi så gerne noget mere data, noget mere viden på hele kulturområdet. Noget af Idrættens Analyseinstitut, men altså bare på kulturområdet. Og i den forbindelse, der har haft drøftelser både med Joy og med ministeriet. Der er afholdt rundbordssamtaler, webinarer, konferencer, podcast og meget mere. Men nok om det arbejde, udvalget som sådan har lavet nu over til biblioteksområdet. Allerede da vi startede som et nyt udvalg, der var vi lidt mistænkt for, at nu blev det nok erhverv og plan det hele. Og der var et enigt udvalg, der bakkede op om, at det skulle blive livskudte. Så vi har gjort os meget umage med, ikke at kulturen blev et vedhæng. Og det synes jeg faktisk, vi er sluppet rimeligt fra, når jeg selv skal sige det. Og det gjorde jeg så. Men allerede da det nye udvalg blev nedsat i 18, der var det sådan, at jeg som formand var på rundtur med den daværende kulturminister for at kigge på bibliotekerne herunder, også at tale både med brugere og med ikke-brugere. Det kom der en hel masse udmærket og godt materiale ud af. Og i KL-regi, der mundede det ud i 19, at vi kom med en række bibliotekspolitiske synspunkter. Det var en relativ nyskabelse, som nogen har været glade for, og andre har måske været en lille smule mere skeptiske. Men i hvert fald, det var nytskabende, at vi havde så markante holdninger på det her område som KL. Det har vi så fulgt op her i år med en debatoplæg, som er det, hvor overskriften for i dag er stjålet. Så vil jeg også gerne sige, at vi har en rigtig god dialog også med den nuværende minister og ministeriet. Det har både været i forbindelse med KL's overtagelse af DBC her i 2020, og senest også i forbindelse med de indsatsområder, der knytter sig til de statslige udviklingspuljer. Men altså, udspillet udnyt folkebibliotekernes potentiale.
Det er et debatoplæg, som egentlig skulle have været sendt ud sidste år, men så kom der jo noget corona. Rigtig meget blev lukket ned, og som lokalpolitiker, der blev der også en hel del andre ting, man skulle forholde sig til. Så debatoplæget kom så først her i januar 2021. Og i og for sig er det måske slet ikke så tosset en timing, for nu står vi jo forhåbentlig over for en permanent genåbning af kulturen, og herunder jo også bibliotekerne. En genåbning, der jo tilsyneladende kommer i gang stille og roligt her i løbet af april måned. Og så vil jeg godt benytte lejligheden til at takke Danmarks Biblioteksforening for gode input i forhold til oplæget, og det samme gælder for øvrigt også Bibliotekschefforeningen og også en lang række kommuner, der har bidraget. I debatoplæget er det sådan, at vi kigger både på bibliotekets formål om oplysning, dannelse og kulturel aktivitet, og også på sammenhængen mellem biblioteket og de øvrige kommunale områder. Vi har så at sige peget på tre potentialer, nemlig et bibliotek, der understøtter trivsel, læselyst og dannelse, der skaber digitale medborgere, og der giver sammenhængskraft og fællesskab. Og så er der for øvrigt ud til de her tre temaer nogle debatspørgsmål, man kan bruge ude i kommunerne. Og der er også tre cases i forhold til hver overskrift. Og casene, der kommer vi bredt omkring. Det er Brønderslev, det er sprogsporet for 0-6-årige, Hillerød, trivsel for demente, eller hos demente, undskyld, Lyngby-Taarbæk, fokus på bøger og betjening, Frederiksberg, borgerservice to go, Esbjerg, digital studieunivers, Ballerup, robotteknologi, Sønderborg, samlokalisering, Vejen, Borgernes Hus, Gladsaxe, litteraturlegeplads. Og de tjener alle sammen som eksempler på, hvordan vi kan spille ind i sammenhæng med øvrige kommunale opgaver under de tre temaer, jeg nævnte. Og så er vi fuldstændig klar over, at det jo så kun er en brøkdel af alt det spændende, der foregår rundt om i landet. Men jeg synes nu alligevel, at eksemplerne kommer godt omkring og viser, at der er masser af samarbejdsmuligheder mellem biblioteker og for eksempel dagtilbud, skoler, ældre, social, sundhedsforvaltning, ungdomsuddannelser, byplanlægning, planstrategier og meget mere. Og den bredde mener vi i KL, at det bør et biblioteksvæsen i Danmark have. Men alle biblioteker skal jo ikke kunne alt. Det er de lokale behov, der skal sætte retningen for det lokale bibliotek. I debatoplægget lægges der op til en bredt forankret politisk drøftelse om mulighederne for biblioteket, og hvordan man lokalt bedst udnytter de potentialer, bibliotekerne har. Og som supplement er der i øvrigt også udsendt til alle kommuner, og det kan også findes på KL's hjemmeside, en række data og statistikker for biblioteksområdet i de enkelte kommuner. Vi håber, at I ude i kommunerne har taget godt imod oplæget, og I vil tage en debat om, hvilken retning jeres bibliotek skal udvikle sig i. Meget gerne i kommunalbestyrelsen eller på tværs af de forskellige fagudvalg. Jeg ved i hvert fald, at Forbundet Kultur og Information har haft en medlemsdebat i forlængelse af oplæget. Jeg ved også, at Biblioteksherforeningen er opmærksom på, at der er kommet et oplæg. Og så er der kommuner, der allerede har haft, eller i hvert fald har planlagt, og skal have den brede biblioteksdebat. I KL, der er vi meget interesserede i at høre fra jer, når I har haft debatten, for så kan vi være med til at brede jeres overvejelser ud, også til andre kommuner og andre interessenter. Og så glæder jeg mig for øvrigt til debatten i dag, sammen med de øvrige her på scenen. Tusind tak for ordet. Lea, tusind tak for at gøre os lidt klogere på KL-oplægget om at udnytte folkebibliotekernes fulde potentiale. Der er nogen, der har sat gang i debatterne. Vi har også fra Danmarks Biblioteksforening været med i nogle af dem. Og nu laver jeg lige en Slido-afstemning her nedenunder, hvor vi stiller spørgsmålet til jer, om I har afholdt, eller I planlægger ude i kommunen, debat om KL's oplæg udnyt folkebibliotekernes potentiale, sådan så vi lige kan se en tendensafstemning. Joy Mogensen, du malede også med den brede pensel, og særligt på tre pejlemærker havde du fokus på. Kan du se KL's oplæg forenligt med den politik, som du giver udtryk for her? Og er det muligt at udspille bibliotekernes potentiale ude i kommunerne på den her vis?
Altså helt overordnet, hvis jeg skal prøve at gøre det historisk politikerkort, så ja, der kan sagtens se, at det jeg taler om, og de pejlemærker, som jeg lige lancerede med demokrati og livslang læring og også det fysiske rum, hvor vi mødes, at det har nogle andre ord, når læreren siger det, men i min verden, så hænger trivsel og dannelse og sammenhængskraft jo også sammen med det. Måske, ja, at det netop er noget af det, vi også kan dykke mere ned i, når Leon så også introducerer det her med, hvordan måler vi kulturens værdi. Jeg må alle indrømme, at jeg er en af dem, der sådan lige har skulle vende det et par gange, fordi jeg er også meget sådan, altså naturskeptisk, måske lidt fordi jeg har også studeret det her kultur, og det er rigtig, rigtig, der har været sådan nogle meget store strømninger, der har ville sige, at man skal investere i kulturen, fordi så får man økonomisk vækst, eller man skal investere i kulturen, fordi så bliver man bedre mennesker, sådan mere moralsk, mere dannet, mere et eller andet, eller man skal investere i kulturen, fordi så lærer man hurtigere, eller man skal investere i kulturen, fordi så bryder vi den sociale arv, og det er jo grundlæggende alt sammen vigtigt, men noget af det, som jeg synes, at jeg især lærte som kommunalbestyrelsesmedlem, det var, at hvis man begyndte sådan at spænde kulturen for en vogn, altså nu investerer vi i kulturen, fordi vi forventer et økonomisk afkast, så får man ikke den der urkraft, eller hvad man skal kalde det, der også ligger i, at man jo netop ikke opsøger kulturen, fordi man skal, eller fordi der er et eller andet rationelt bag, men man opsøger og engagerer sig jo netop i kulturen langt ud over, hvad der sådan giver rationelt mening, ud fra sådan et økonomisk eller andet perspektiv, fordi man ikke kan lade være. Men det er jo noget af det, som jeg synes også igennem dialog med kulturens gode aktører, også KL, har fået mig til at tænke, jamen det håber jeg, der er noget om det, jeg siger. Det er i hvert fald også det, jeg synes, jeg hører også fra mange af kulturens aktører, at de vil helst ikke spændes for en vogn, de vil også have lov til at have det der forandringspotentiale. Men så må vi jo prøve at se, hvordan får man så det udkrystalliseret i analyser. Det håber jeg måske også, at vi kan inspirere de der nogle gange lidt regnearksanalyser med. At nogle gange er der måske også noget, som koster en investering, men betaler sig på det lange løb, og det at investere i mennesker, det betaler sig. Joy, jeg er helt sikker på, at det er en debat, som dig og Leon har haft før i forhold til Kulturens Analyseinstitut, og jeg kan også se, at han markerer. Vi har faktisk også i Danmarks Biblioteksforening arbejdet med den og stået fader til Tænketanken Fremtidens Biblioteker, som faktisk har til opgave at gå ud og lave nogle af de her analyser. Men vi parkerer den lige her, fordi det, der egentlig er, det er mere indholdsdelen i det her bibliotek ude i kommunerne. Og nu er vi jo så heldige, at vi har en række kulturudvalgsformænd som stående her, og jeg spørger lige jer, og vi lægger ud med Mads Duedahl. Hvad ser du i KL's oplæg? Kan du kende Aalborgs biblioteksvæsen, og hvordan prioriterer I? Fordi kan man det hele? Jamen altså, jeg kan bestemt se Aalborgs biblioteksvæsen i det her. Og jeg vil faktisk starte med at sige tak til KL-udvalget og til læreren for at tage debatten og hive den op på byrådsniveau, fordi jeg tror, alle kulturpolitikere kan genkende til, at mange debatter, de kan godt strande i et kulturudvalg, og så bliver det ikke taget helt op der i budgetforhandlingerne, hvor vi rigtig gerne vil have dem, i spørgsmål om, hvad er det biblioteket og kulturlivet, de i virkeligheden giver. Det er jo dannelse, vi taler jo virkelig omkring det, der skal bringe mennesker videre her i livet, og bringe os alle sammen fremad, og gøre os til et stærkere samfund, og også skabe sammenhængskraft. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og jeg kan se rigtig, rigtig meget omkring børn, omkring læring, omkring trivsel, alle de ting, som biblioteket også giver. Men altså, der er også temaer, som man kan brede endnu mere ud. Altså for eksempel så er jeg jo sundheds- og kulturrådmand. Og der har vi jo lavet et forsøg i Aalborg Kommune, der hedder Kulturvitaminer. Der handler om, hvordan kulturen er med til at give sundere levevaner, give fællesskaber, hive folk ud af depression, angst og stress. Det er jo noget af det, vi har brug for oven på en pandemi. Og der har kulturen sin helt egen kraft, som den kan give videre. Og jeg er da enig med ministeren i, at kulturlivet eller biblioteker skal ikke være et instrument for sundhed. Men det er ikke et enten eller, det er et både og. Fordi bibliotekerne og kulturen har også noget iboende, som vi skal huske at fortælle om. Ellers så får vi aldrig tilført flere ressourcer. Ellers så gør vi aldrig noget, som er rigtigt at gøre for borgernes skyld. Så derfor så mener jeg, det er vigtigt at sætte fokus på alt det, bibliotekerne kan. Både det, jeg kalder kerneværdien, altså læselysten, dannelsen, det at være en bogsamling, det er man også. Men også alt det, der ligger ved siden af, alt det, vi giver omkring at skabe sunde og hele mennesker og samlingskraft i samfundet. Så jeg synes, det er meget vigtigt at fokus på det holistiske hele perspektiv. Sten,
Bording Andersen, du er jo også kulturudvalgsformand i Aarhus. Hvordan ser du på det som kulturudvalgsformand? Ja, jeg ser det jo også som DB-formand. Og jeg vil først sige mange tak til læreren. Jeg synes faktisk, at, og det ser jeg også som kulturudvalgsformand, fordi vi har også debatten i Aarhus, og jeg ved, at den debat bliver taget rigtig mange steder, og den er meget, meget vigtig, fordi at man tapper ind, på nogle af de her dagsordener, også som Mads lige sagde. Det betyder noget. Det betyder noget for rigtig mange steder. Og også tak til dig, Joy, for nogle fokuspunkter omkring det fysiske rum, det digitale mestring, om viden, eller er det institutionen for menneskelig udvikling, du er ved at snakke om, synes jeg her til sidst. Der er simpelthen så mange måder, bibliotekerne kan spille en rolle, hvis vi giver dem lov. Når vi snakker om vores uddannelsesniveau, når vi snakker om læselyst, ja, så kan bibliotekerne bidrage med deres. Når vi snakker om den demokratiske samtale, har det svært, så kan vi også bidrage her. Når vi snakker om den digitale dannelse, og den digitale samtale, og den digitale mestring, så kan vi i den grad spille med. Og når vi snakker om sammenhængskraft og fællesskaber ude lokalt, så kan vi også spille med. Så der er rigtig, rigtig mange baner, og det oplever jeg i jeres oplæg, at man sætter til debat, og det kan jeg også høre på Mads, at det har man også i Aalborg, og jeg ved, at man i mange af midtjyske kommuner allerede er i fuld gang med den her debat. Så det betyder noget. Der, hvor jeg har en appel både til Joy og også til KL, det er, at vi samtidig oplever, at man bliver skåret ned på mandskab, der bliver færre institutioner, og der bliver faktisk også færre materialer. Vi har brug for, at man siger, ja, det her, det tør vi investere i. Og hvordan gør man det? Og det gør man faktisk ved at sige, at man har en mulighed for at sætte ind nogle lovgivningsmæssige rammer. Ikke sådan, at man siger, sådan skal I gøre i Rebild Kommune, sådan skal I gøre i Aalborg, men sådan, at man siger, de felter, dem skal I arbejde med. I dag siger man kun, man har nogle få felter, man arbejder med, og det er meget udlån. Det er en tanke, der er født i 90'erne. Vi er i 2021. Tak til Steen Bording Andersen. Der var et budskab der. Det er jeg helt sikker på, vi vender tilbage til. Tine Winther Clausen, du er fritids- og kulturudvalgsformand, tror jeg det hedder, i Lolland Kommune. Hvordan ser det ud, når I laver bibliotekspolitik hos jer? I forhold til, hvad det første, er, KL gerne vil? Det første, jeg har lyst til at sige, det er, når jeg nu ser mig selv sidde her med headset, så minder det lidt om TV-avisen. Og normalt, når jeg ser TV-avisen, så har jeg altid haft lyst til, at det slutter jo med at sige, og nu kommer sporten. Hvorfor er der aldrig noget, hvor vi siger, og nu til kulturen, eller og sidste nyt fra Folkebiblioteket? For det på den måde, der kunne vi allerede begynde at tale ind i en helt anden samfundsdebat, end den vi har, hvor det, altså jeg går meget ind for sporten, men jeg synes godt, vi måske kunne skiftes lidt, sådan så nogle gange var det kulturen, og nogle gange var det Folkebiblioteket. Så det var bare lige en indledning nu, når jeg sidder her i kontrolcenteret, som det føles, når man har headset på. Men til dit spørgsmål, Michelle, så hvordan vi agerer på Lolland, jamen vi agerer jo på den måde, at vi dels har debatten, vi har lige haft den i dag. Jeg er heldig, at vi sidder på skærm, ellers havde jeg ikke kunne deltage, for vi har haft udvalgsmøde her i formiddag, og om lidt så har vi udvalgsmøde i børne- og skoleudvalget, hvor det jo også er en del af den samme dagsorden. Det vi gør utrolig meget ud af, det er at gøre det praksisnært, altså have fokus på hvordan. Og når jeg læser her i bibliotekernes potentiale og udnytte folkebibliotekernes potentiale, så er der jo blandt andet et eksempel på, at man har robotter. Vi har ikke robotter i Lollandsbibliotekerne, men vi har en læsehund. Så det er også noget med at tilpasse sig ud fra, hvad det er, der kan være svært. Og hvis vi har mange børn, der har svært ved at læse, og ikke måske vil læse højt i klassen, så kan det være sjovt at sidde og læse sammen med en hund. Fordi den er ligesom bare sød og venlig, og på den måde, så kan noget være meget, meget nemmere. Vi gør også det, at vi kigger på vores, altså vi har en stor geografi på Lolland, så vi kigger også på, hvordan kan vi lave vilde historier. Det er egentlig sammen med Roskilde Bibliotek og sammen med Nota, som der jo er flyttet ud og flyttet til Nakskov. Og de vilde historier, det er sammen med forsamlingshuse og så videre, hvor det er, at flere generationer, de går sammen om at fortælle historier. Og så har vi jo vores dannelsesrygsæk, hvor det er, at vi simpelthen obligatorisk tilbyder alle børn fra de mindste i dagplejen og så til udskolingen at komme ud og opleve vores kulturliv.
Det kan både være vores museer, det kan være vores musikskoler, det kan være vores biblioteker. Så på den måde, der prøver vi at favne hele vejen rundt, men meget gerne med noget, der er i øjenhøjde. Og samtidig med det, så har vi selvfølgelig vores folkebibliotek med de bøger, og både elektroniske og fysiske bøger, og musik osv., som man også har. Så altså, på spørgsmålet om, hvordan vi prioriterer, så kan jeg godt selv høre, altså vi prioriterer helst ikke, vi vælger til. Men det er jo fantastisk, at det godt kan lade sig gøre at vælge det hele. Mads, jeg lagde mærke til, at du sagde en ting, at du var glad for KL's oplæg, fordi det jo netop er gået ud til borgmestrene, at det er hele kommunen, der skal diskutere den her bibliotekspolitik eller potentialet i det, fordi det rækker ud over siloen i her sundhed og kultur, men kultursektoren i hvert fald. Når man sidder som viceborgmester, Nordin, og det gør du jo her i Aalborg, hvordan ser du det så? Er det en disruption, der er kommet ind over, at I byrådet lige pludselig skal til at diskutere det her også? Jamen, jeg synes, det er en gave, og det er jo rigtig, rigtig vigtigt, at vi får lov til at diskutere bibliotekens rolle i vores samfund. Udover at jeg er viceborgmester, så er jeg næste formand i Sundhed og Kulturudvalget, hvor jeg har siddet med Mads de sidste 8 år og arbejdet rigtig meget med bibliotekens visioner og strategier osv. Vi ved, at bibliotekene har en enorm vigtig rolle i vores samfund generelt, men også vores lokale samfund. Vi har brug for, at bibliotekene bliver ved med at være det sted, hvor vi kan få nogle kompetencer og vi kan udvikle os, vi kan være med til, og det skal være med til at understøtte de udviklinger, vi har rundt omkring i kommunen. Men det er også utroligt vigtigt, at vi taler bibliotekernes rolle også ind i sammenhængskraften i vores by og land, at vi taler bibliotekernes rolle også ind i forhold til de opgaver, vi har i boligsociale områder, vores udsatte og hvad skal man sige, borgere, børn og unge i forhold til talblinde, ordblinde, børn og unge, hjemløse osv. Og så videre. Og derfor har det været en fornøjelse at kunne samarbejde med Mads, selvom han er i Venstre. Så har vi samarbejdet rigtig, rigtig godt sammen i udvalget. Vi har også stået med last og pres til sammen, da vi skulle lave bibliotekets nye struktur i bibliotekene i Aalborg. Og det skal jeg hele tiden sige, det var ikke nemt og enkelt, Mads. Men det har været spændende, og det viser jo meget om, hvor vigtigt en bibliotekens rolle og bibliotekens tilstedeværelse er for vores borgere, uanset om man bor i Stor Aalborg eller man bor uden for byen. Så jeg synes, det er kærkommen, at vi nu får et oplæg fra KL, som ligesom går ind og aktiverer hele byrådet, og det ikke kun er Sundhed- og Kulturudvalget, vi sidder og diskuterer og drøfter med hinanden sammen med vores dygtige medarbejdere fra bibliotekerne. Tak, Nordin. Og det er jo dejligt, at I har partnerskab i udvalget, men jeg noterer mig også, at I begge to priser det, at det er hele byrådet, der skal i gang, fordi det er jo alt andet lige også kommer til at handle om en prioriteringsdebat. I indslaget, inden I kom på, hørte vi også, hvor meget der egentlig var skåret ned på folkebibliotekerne inden for den seneste periode. Kulturbudgetterne i kommunerne er faktisk øget, men folkebibliotekernes andel er mindsket, og det er selvfølgelig også et ressourcemæssigt problem, og der er også kommet et spørgsmål ind fra brugerne om kulturministeren og kulturministeriet kan hjælpe folkebibliotekerne med at få flere midler, da de kommunale budgetter det svære ofte nedprioriterer folkebibliotekerne. Og det er selvfølgelig et meget relevant spørgsmål, så det vil jeg sætte til debat. Hvordan gør vi egentlig det? Og Sten, du spillede ind med, at du mener, at det er en lovgivning i den her nationale ramme, der også skal til. Joy, mener du også, at det er det, der skal til, hvis vi skal have et lidt mere ensartet og homogent biblioteksvæsen i hele landet for alle borgerne? Det er jo nærmest et trikspørgsmål, fordi at kommunerne plejer ikke at være sådan en stor fan af, at vi ensartner alle dele af Danmark på den måde. Men jeg vil sige, at den her regering har jo arbejdet benhårdt for, at kommunerne skulle få flere penge til at lave de her prioriteringer for. Altså at noget af det allerførste, der blev lavet, det var jo, det kom faktisk næsten samtidig, men det var den her udmelding om demografien, og så kom udligningsreformen. Og jeg hører i hvert fald fra rigtig mange af de kommuner, som dengang jeg var borgmester, tit talte om, at det der med kultur, det var virkelig svært at prioritere. Det var virkelig sådan et viljesagt hver gang, fordi at der bare var så svært med at få det hele til at køre, at de nu for første gang faktisk har haft lidt rum til at investere sådan, altså
i nogle mere langsigtede kultur. Jeg synes, det var så inspirerende at høre fra Lolland, altså at I også har haft den her vilje til at gøre det. Men det er også derfor, at det har været så vigtigt for den her regering. For det første at sige, når der kommer flere børn, når der kommer flere ældre, jamen så skal man også få pengene. Det burde give sådan lidt luft i de kommunale prioriteringer. Og sidst men ikke mindst udligningsreformen, som gjorde, at dem, der har haft allersværst ved at prioritere i det, blandt andet til kulturen, men også til andet, at de fik lidt mere luft. Leon Zeppelin, udover du har fået ros for at have sendt det her ud til kommunalbestyrelsen, det strømmer faktisk også ind i Q&A'en, fordi nogle af de trængte derude siger, at det er godt, at prioriteringsdebatten kommer ud i byrådet. Men samtidig ligger der så også den her med frygten for, at det måske ikke helt hjælper, når nu at budgetterne engang i efteråret skal vedtages. Er du også inde på, at det vil være fornuftigt at se på, hvad er det egentlig, vi lovgivningsmæssigt forpligter folkebibliotekerne på? Altså, det tema med ny lovgivning har vi drøftet gentagne gange grundigt med oplæg fra nær og fjern, havde jeg nær sagt, i udvalget. Og der er vi faktisk bredt enige om, at den ramme, som ligger nu, oplysning, dannelse, kulturel aktivitet, det er en god og tilstrækkelig ramme, også selvom vi begynder at kigge lidt på at bryde nogle siloer ned. Og det her med, at man, for uanset hvordan vi vender og drejer det, øget lovgivning, så kommer der øget bekendtgørelse, så kommer der alt muligt. Nu har jeg en fortid som statsautoriseret revisor. Statsskatteloven i 1909, den fyldte vel 40 paragrafer, ikke? Og nu skal du nærmest have en mellemstor kuffert for at kunne bære den samlede skattelovgivning. Altså, og så en anden ting, som er helt centralt, og som også er, som jeg også understregede i mit indlæg fra starten af, det her skal afpasses efter de lokale forhold, og jo flere rammer og jo flere firkantede kasser, du lægger ned over det, jo vanskeligere bliver den opgave, vi har i kommunerne. Og så som KL har vi ingen officiel holdning til, hvordan man i det enkelte byråd prioriterer sine midler. Det er en lokalpolitisk opgave. Og igen, det afhænger helt og holdent af, hvordan kommunen ser ud. Der kan være noget andet, der brænder helt ekstremt meget på, og man er nødt til at forholde sig til. Og sådan må det være. Andre gange går det den anden vej. Jeg har ikke indtryk af, at bibliotekerne er sådan specielt jagtet rundt omkring med økonomien. Det er i hvert fald ikke mit indtryk. Og jeg fornemmer også i forlængelse af det, jeg nu har haft fornøjelsen af at kunne snakke med forskellige om, også i forbindelse med udsendelsen af det her og det tidligere biblioteksarbejde, at man anerkender, at der er noget at komme efter. Det betyder ikke, at alting skal være, som det plejer. Netop. Det betyder, at vi skal have debatten og finde ud af, hvad vej er det, hvor er det, vi vil hen af. Og så vil jeg lige have lov i forlængelse af Joy at sige det, som jeg altid ellers plejer at indlede med. Kulturen har værdi i sig selv. Punktum. Det var en lille kommentar til det med Kulturens Analyseinstitut, kunne jeg høre. Nu er det sådan, der er indløbet en række svar på det der med, har I planlagt, eller har I afholdt debatten om KL's oplæg? Der er 42% nu, der siger ja til det spørgsmål. 41% ved det ikke, og 17% siger nej, det har de ikke planlagt. Så på den måde rykker det i hvert fald. Jeg stiller lige et spørgsmål mere til jer derude. Synes I, der er behov for, at vi får en ny bibliotekslov? Det kan I så tænke over, imens vi går videre. Og dem, jeg har på talerlisten nu, det ser ud til, at det er Sten Bording. Så er det Tine. Jeg så, du vinkede til mig også. Og ja, det gør I alle sammen, så. Så Sten Bording, og så er det Tine. Ja, tak. Jeg ved ikke, om vi skal vinke til dig, Michelle. Ja, det er rigtigt, Leon, at vi har haft en lang snak om hvordan vi skal komme videre. I har bevæget jer rigtig meget, og I har lavet et super godt oplæg. Og der bliver vi jo nødt til at kigge på nogle fakta. Og der må vi sige, at som Michelle lige sagde, at kulturområdet generelt er blevet styrket, bibliotekerne er nedprioriteret. Og jeg tror egentlig, at det er lidt fordi, vi mangler nogle øjenåbnere. Vi siger ikke, at vi skal sige, at I skal gøre sådan. Vi skal ikke have en skattelovgivning på biblioteksområdet. Vi skal have nogle pejlemærker. Og så må man finde ud af, hvordan man gør det i Aalborg. Jeg ved jo for eksempel, at det hårde, som Nivardin han snakkede om, det var at fjerne nogle fysiske rum for at give plads for nogle andre ting.
Så selvfølgelig skal man prioritere mellem de forskellige ting, men man skal have en opmærksomhed. Når vi i biblioteksverdenen oplever, at man, og også jeg som kulturudvalgsformand, oplever, at man i skoleverdenen siger, jamen vi nupper alle de der e-bøger, og dem stiller bibliotekerne gratis til rådighed. Skal vi betale for dem? Nej, det skal vi ikke. Når man oplever, at at den digitale mestring skal ordnes på biblioteket, og ressourcerne til borgerservice og til den slags måske også bliver skåret ned, så er det måske en god forhandlingssituation for kulturudvalgsformanden, eller for rådmanden, eller for en anden, der siger, jamen det er en del af vores opgave, som vi skal forhandle og have en dialog med jer om. Det er egentlig bare det, vi beder om. Og det er rigtig svært at komme igennem med, også på budgetnatten, hvor man sidder og handler med børn, og man handler om ensomhed, man handler om sundhed, man handler om mange forskellige emner. Og der glemmer man nogle gange. Og det tror jeg er fordi, at man ikke har det oppe i et lovgivningsmæssigt perspektiv. Vi har ret til at være uenige, men jeg tror, vi også skal kigge på nogle fakta omkring det her. Og det, vi kan se økonomisk set, det er, at det desværre bliver skåret ned. Men vi ser også en masse gode initiativer. Og det er så dejligt at se, mange af de ting har I taget med i. Og det er bare en lille brøkdel på meget forskellige kommuner, at man gør noget, men vi kan ikke basere os på enkelt observationer. Og det er også et appel til dig, Joy. Lad os prøve at kigge lidt på hvordan vi kan på en stilfærdig og på en ordentlig måde sørge for, at bibliotekets rolle bliver lidt mere anerkendt. Og så er det budgetmæssigt også afspejlet sig. Vi tager den her runde med jer ude fra kommunerne og Tine Winther. Du markerede også på det her spørgsmål. Det var lige så meget, fordi Joy Mogensen, hun sagde, at det var vigtigt, at vi havde jo fået en udligningsdebat, og en udligning, der gjorde, at nu kunne vi være mere ens. Og Joy, der bliver nødt til at sige, at der er altså sket et eller andet med, at man har glemt noget på Lolland. Så hvis det er, at I får mulighed for at kigge på den igen, så vil jeg både som venstremedlem, men vores socialdemokratiske borgmester, han vil også blive ved at sige det. Så jeg tænker, der er altså lidt, vi skal have kigget på der. Det er jo så ikke det samme som, at vi er en fattig kommune på kultur. For vi er en utrolig rig kommune på engagement, og det er det, der gør, at vi kan fungere. Og grunden til, at jeg også markerer det, for det er friheden til at vælge, den vil jeg meget gerne have, at vi har ude kommunalt, og at man ikke begynder at beslutte, at det skal være fuldstændig ensrettet. Vi har tre biblioteker under Lollandsbibliotekerne, og et af dem ligger i Rødbyhavn. Og det begynder vi jo at kigge ind i nu, hvordan kan vi gøre det mere internationalt, hvordan kan vi give det en anden profil, sådan så at dem, der skal bo i Rødbyhavn i den periode, hvor man skal bygge en fast eller en tunnel under Femern Bælt, det kunne jo godt være, at de havde behov for nogle tilbud, som vores lokale bibliotek i Rødby kan tilgodese, og så vores biblioteker i Maribo og i Nakskov, de kan så dække nogle andre ting af. Så jeg vil være ked af, at man ligesom besluttede fra toppen, hvordan tingene skulle være, men jeg vil gerne have, at man besluttede en anden udlændings, altså en anden måde at se udlænding på, så vi ikke sådan ligesom blev kørt over. Men det er et andet debatforum, Joy, det er jeg godt klar over. Vi får nok ikke lige lavet en ny udligningsreform her på scenen i dag, og måske heller ikke i år, men jeg er helt sikker på, at det er noget, der bliver diskuteret. Men lad os vende tilbage der, Lortin. Du markerede også. Jamen, jeg markerede på det, fordi altså, man kan godt sige, det var mere i forhold til det her med, at kulturen har værdi i sig selv. Jeg kan rigtig godt lide at snakke om, hvad betyder bibliotekerne, hvad betyder kulturen for vores eksistens, altså som borgere i det danske samfund, som for lokale samfund. For mig er det utroligt nemt og vigtigt at argumentere for det, når budgetterne skal prioriteres. Jamen, hvorfor er det, at vi skal investere i kulturen? Hvorfor er det, at vi skal prioritere bibliotekerne? Og det er sådan nogle ting, hvor det handler om, ja, hvad betyder det her i forhold til den enkelte borger, der bor ude i udsatte boligområder. Hvad betyder det her i forhold til de borgere, der bor i udsatte i landdistrikten? Hvad betyder det? Og så videre, og så videre. Og det synes jeg er utrolig vigtigt debat, at vi skal have. For mig er det utrolig vigtigt, når jeg læser sådan en bog som
Det sorte land, tror jeg, det hed, den bog, hvor en ung forfatter skriver hans bibliotekarens betydning for hans udvikling, når det handler om en andre en historie, hvor vi kan se, at hvis biblioteken ikke var der, så havde de nok ikke kunnet leve sig ind i de verden og de ønsker, de har haft på deres liv. Det synes jeg, det er utroligt vigtigt, at vi også er konkrete og ikke så abstrakt, når vi snakker om kulturens betydning, men også bibliotekernes betydning for vores hverdag. Vi ser, det er det sidste, jeg vil sige, vi ser i dag en verden under forandring. Vi ser det ud i den store verden, vi ser det også på national plan, hvor vi kan sige en stigende polarisering. Og derfor er det bare utrolig vigtigt, at bibliotekerne bliver ved med at spille en vigtig rolle i forhold til vores sammenhængskraft som samfund, og spille med i forhold til at sikre, at demokratiet bliver ved med at være den, der binder os sammen. Og det er utrolig vigtigt, at vi taler om de her konkrete betydning, som kulturen, men også biblioteken har for vores samfund. Når det er jo spot on. Hvad er det nu, bibliotekernes betydning er? Men det vi jo også diskuterer, Sort Land, han beskriver, hvordan det er at vokse op i det, der dengang hed en ghetto, og ikke rigtig have noget, og så går han ned på biblioteket. Biblioteket, han beskriver i Greve Kommune, det er nedlagt i dag. Så muligheden er der faktisk ikke mere. Og det er den der med, hvordan skaber vi de muligheder? Fordi der er faktisk rigtig meget. Det er jo også det, KL's oplæg sætter fokus på, at biblioteket faktisk har mange funktioner ud over det der med kun at skabe. Mads, I har også nogle af de her debatter. Du er rådmand både for sundhed og kultur. Ser I også nogle synergier i det? Ja, helt bestemt, som jeg også nævnte tidligere. Altså, der er fokus på kulturvitaminer, og hvad kan bibliotekerne bidrage mere holistisk med, end blot at være et rum for at låne bøger ud. Og jeg tror også, det er vigtigt, at vi har fokus på, at biblioteket som fysisk rum kan noget helt ekstraordinært. Det er et forsamlingshus, det er borgernes hus, det er her, man kan være uden, der nogen, der tager sig ind, hvem man er, hvor man kommer fra. Her kan man bare få lov at være til at suge læring og fællesskaber. Der kan biblioteket rigtig meget, og derfor er det vigtigt, at vi også holder fast i det fysiske rum. Min kommentar var indtaget i rettet mod diskussionen. Nu har jeg været rådmand i 8 år og været med i det her forum i 8 år. Vi har diskuteret bibliotekslovgivning hver eneste gang, og Sten har sikkert været med i mange flere år og diskuteret det her mange flere. Jeg tror bare, det er vigtigt, at vi holder fast i én ting. Det er, at kommunerne skal stå i egen ret og have frihed til at drive bibliotekerne. Så alt for snærende bånd, det er et problem for os ude i kommunerne. Jeg er vældig tilfreds med, det kan godt være, der skal nogle pejlemærker ind, nogle grundlæggende visioner og noget. Men lad nu være med at lave for snærende en lovgivning og give os for mange bånd omkring. Og jeg synes også, det er jo selvfølgelig let, men jeg synes også forkert at pege fingre af ministeren og sige, at vi skal have nogle flere midler fra nationalt hold. Det er en grundlæggende kommunal prioritering, hvordan det er, vi vil prioritere vores folkebibliotek. Så kan det godt være, at vi har truffet nogle svære beslutninger. Altså, jeg skal bare sige, fra nu er det min side, hvis man mærker sit politiske sæde brænde under sig, så bare tage bibliotekstruktur. Så bare invitere til et borgermøde ude lokalt, så finder jeg ud af, hvad bibliotekerne er værd. Ikke? Og der er jo bare nogle demokratiske spilleregler, hvor folk de jo godt kan finde hyttyvene frem heroppe i Nordjylland, når man begynder at sætte dem i spil. Det, der er vigtigt for os, det er ikke at tale for mig at se om at få penge fra staten. Det er at få gjort vished over, hvad er det, bibliotekerne de giver os. Fordi mange af os, de tager det for givet. Jeg synes faktisk, at coronapandemien er et rigtig godt sted at starte. Nu har man slukket for kulturlivet og for bibliotekerne fra den ene dag til den anden. Nu kan man føle på egen krop, hvad er det, vi mangler? Hvad er det for et hul, der er inde i os i forhold til manglende dannelse og fællesskaber? Det er da nu, vi skal forklare og fortælle folk, hvad var det så, det I lige manglede? Det er nu, vi kan bygge oven på det her afsavn og sige, det er lige præcis den dannelse, det fællesskab og alt det, der ligger i bibliotekerne. Det er det, vi skal give videre. Så jeg mener, timingen den er korrekt, men jeg mener også, det er vigtigt, at vi så står sammen om at finde noget evidens for og en fælles dagsorden i forhold til, hvad er det så, vi manglede under corona? Hvad er det, vi kan få igen? Og hvad er det, der er værd at investere i? Joy Mogensen, jeg kan se, at du smiler flere gange. Det er jo mig for ondt at kunne se det. Og du nikker faktisk også til en del af de her ting. Det er ikke Kulturministeriet, der kan komme og redde den forskel, der er i bibliotekerne, fordi det er den kommunale forskel, nikkede du til, og det hellige kommunale selvstyre, som vi jo har i Danmark, og det er på linje med den internationale finanskapital svært at gøre noget ved. Så det er jeg klar over. Men kan du understøtte det her potentiale fra din stol i Kulturministeriet, hvis det ikke kun handler om midler, som jo primært er ude i kommunerne, vi finansierer biblioteksvæsenet? Det vil jeg i hvert fald gøre, det her et forsøg på, og det mener jeg også, at nogle af de eksempler, som kommer frem her, viser, at vi kan, både når vi får løftet kulturdebatten på en ordentlig måde, så få den til at give fylde. Det, som jeg så bare lige har lyst til at sige for det første til lægeren, det er, altså længe vi holder fast i, at
at vi kan lave alle de her analyser, men netop det, du siger, kulturen har værdi i sig selv, punktum, så kan vi lave alle de analyser, vi vil. Og så vil jeg faktisk rigtig gerne, at vi begynder at øve os i som kulturpolitikere. Ikke at hænge fast i det der med, vi kunne så godt tænke os, at nogen kommer og fortalte os, hvilken værdi kulturen har. Så bare sig ligesom læreren. Fordi det er jo der, læreren og jeg begyndte at kunne finde ud af, okay, hvordan kan vi så bygge ovenpå med analyser? Hvis vi starter med bare at sige, prøv at høre, vi er altså ikke i tvivl. Altså du, jeg behøver ikke nogen analyse, der fortæller mig, hvad værdien er af biblioteker. Altså, det behøver jeg virkelig ikke. Altså, og hvis vi som kulturpolitikere bliver ved med at føde ind i den der forståelse af, at der ikke rigtig nogen, der ved, hvad kultur er, altså, så synes jeg, at både læreren og Mads' ord, altså, det er sgu da det, vi skal sige. Vi har ikke brug for analyser, der viser os, hvad kulturen er værd. For vi ved virkelig meget præcist, helt ellers inden, hvad kulturen er værd. Det, vi har brug for analyse til, det er, hvordan vi så, hvis nu man i den ene kommune gerne vil have fokus på udsatte boligområder, som jeg var inde på, hvad er det så, man gør det? Hvis nu man gerne vil have fokus på sundhedsperspektiverne, som Aalborg har, jamen, hvordan er det så, man gør det? Det skal være handlingsrettet, fordi vi ved det sgu godt. Ej, undskyld, der må ikke være, altså, hold op med det der. Det er faktisk det, vores land et eller andet sted er bygget på. Det er jo netop en tro på, at viden skal gøres tilgængelig, at den skal gøres, altså mulighed for, at man kan handle på den. Man kan gå helt op på 1. maj, det er forkert form, men helt op på talerstolen og sige, det er jo det, demokratiet handler om. Altså, sådan så jeg er simpelthen altså, der, hvor jeg vil ønske, at alle de mange gode kulturmennesker, der gerne vil sige noget, det er i virkeligheden også bare for at sige, det er jo ikke kun os politikere, for jeg synes også, der er mange i kulturen, der nogle gange har det. Det er næsten eksistentielle tvivl om, at der overhovedet nogen, der ved, hvad jeg er værd. Måske de virkelig bare altså, gerne vil have, at vi holder op med at diskutere, om de er noget værd, og så bare diskutere, hvordan er det, vi gør dem værdifulde for endnu flere. Sådan så flere kunne mærke værdien. En tydelig kulturminister, der ovenikøbet talte med store bogstaver, og noget af det var faktisk møntet på dig, Leon, i forhold til, hvad er det, du har behov for, når du taler om Kulturens Analyseinstitut? Jamen, jeg har behov for det, som vi også ser på idrættens område, nemlig, at der er en anerkendelse af, at det har en betydning. Fordi i konkurrencen om de der midler, så er det vigtigt, at man kunne sige, at ved den og den indsats, så forventer vi det og det. Og det er også det, Joyce siger, hvis man vil gøre noget i et boligområde, så er det vigtigt at vide, hvad virker egentlig bedst, fordi noget virker bedre end andet. Ikke? Det gør ikke, at kulturen er mindre værd, fordi den i lige bestemt den sammenhæng måske ikke har så stor effekt. Den har så effekt et andet sted. Men det der med at kunne meddele de der, eller tale om de der effekter, det tror jeg er vigtigt. Og så vil jeg have lov at komme med en sidste ting, og det er, nu står vi over for den her genåbning. Og der har vi alle muligheder for på landsplan, regionalt, kommunalt og ude i de enkelte lokalsamfund, sammen med bibliotekerne, sammen med foreningslivet og sammen med alle, der vil være med, at løfte den opgave i fællesskab og komme tilbage på noget, der minder om det, vi kom fra. Og der kan hele foreningslivet, også idrætslivet, en hel masse. Især, hvis vi hjælpes ad og gør det sammen. I oplever det måske ikke sådan, men tiden er faktisk næsten rendt ud for os. Og jeg synes, det her har givet et helt tydeligt billede af de forskellige politiske prioriteringer, som der er i kommunerne, i staten, når Joy fortæller om, hvad det er, der er prioriteret på. Og at det måske ikke er helt så enkelt i forhold til, hvordan det er, man udfolder det fulde potentiale. Sten, du har stået og viftet længe, og jeg har egentlig også lovet dig det sidste ord her, så min opgave er at sige tak til jer alle sammen. Men Sten, du havde en voldsom kommentar også, kunne jeg se. Ja, voldsom og voldsom. Jeg synes stadigvæk, det har været super dejligt at møde Leon og KL's oplæg, og en kulturminister, som virkelig også har sat nogle pejlemærker ud. Dem vil vi lytte til, dem vil vi debattere. Vi skal bare, og der er ingen tvivl om, at for os her, så har kulturen værdi. Det er vi slet ikke i tvivl om. Det, der er den store opgave, det er, når vi stiller som kommunalpolitikere, stiller os ind til forhandlingsbordet, om de andre også har opdaget det.
Og der vil jeg sådan set sige, at lægerne har en pointe i, at det bliver vi nok nødt til også lige at sætte fokus på. Men det har været super dejligt, Joy, at du har været med. Og det er, vi skal ikke fra kommunerne klynke og så trække hånden ud. Vi skal kunne prioritere i kommunerne selv. Det er fuldstændig rigtigt. Men vi skal måske også have nogle redskaber til det. Og så skal vi prøve at udfolde de potentialer også ind i forhandlingsbordet. Der kunne vi godt bruge nogle hjælp fra nogle nationale rammer. Tak. Thea, jeg kan fortælle, at tendensafstemningen var 68% synes, at vi skulle have en ny bibliotekslov, 19% ved det ikke, og 14% sagde nej, det skal vi ikke.